Hvad så, alle sammen, og velkommen til den her episode. I den her episode, der tænkte jeg, at vi skulle gå videre med at pleje den digesting. Men i mellemtiden har jeg så fået lavet en masse chinks. Og chinks, de tager rigtig lang tid at lave, og det er sådan primært derfor, jeg ikke sådan har optaget det. Men det er bare at breed dem, og det er guld og glas, og for guld er det så gul og gul. Det er sådan nogle af de kyllinger. Og hvis der man har lidt i tvivl om, så kan man altid bare følge den her quest herinde. Og der viser den det helt ned til Awakened Chronium. Med hvordan man skal gå med sin, de veje, man skal tage. Og jeg har lige fået klaret nogle quest med de ting, så jeg kan lige tage dem. Sagt med, det så ikke lige super godt. Det er okay, men det er ikke lige det, vi skal bruge lige nu. Men i denne episode tænkte jeg, at vi skulle videre med noget Applied Ingestic. Og det kan vi jo lige se på den her. Så. Og for at gøre det, der kan vi se en i storage, der kan man følge den her quest ind herop. Den går i gang, og man skal starte med en inscriber. Så det kan vi jo se på til at starte med. Og så ja. Så ser vi lige på Applied Ingestic modpacken. Fordi det er sådan, eller modden. Det er den, vi skal bruge lige nu her. Ja, og så er det en scriber, og det er sådan en her. Og der skal vi have. Vi skal have noget flux, og for at få noget flux, der skal vi charge set of quartz, eller quartz og redstone. Og vi har noget charge her, hvis vi bare lige laver 10. Sådan. 10 der, så skal jeg 10 stykker redstone. 10. Og så skal 10 netterkorts, og vi har også haft netterkorts ching, så det har vi også en masse af. Sådan, og så ned i vand, og det har vi her. Og. Hvor fanden blev det her? Det ligger der. Og så må vi. Hvorfor, ja. Sker der ikke lige noget? Nå, vi er den. Altså, nå. Men ja. Så dropper vi den der ned, og så skal det gerne blive til flux. Og det gjorde det der. Super. Jeps, det var 18. Der var ikke flere. Nej. Godt så. Og. Så skal vi så lave en scriber. Og kan jeg se, det skal vi da faktisk også bruge slime balls til. Der er jo en slime chain, mener jeg faktisk der. Den skal man lave, der skal på character screen. Så skal vi lige have grøn characters. Og det er så, har vi noget character seed, der mellem den. Men ellers. Så kan vi sige os til det. Og det er jo bare noget jord, vi skal bruge. Så det er bare lige. Ja, der har vi en masse gravel. Ja, fordelen er der masser. Dem kan vi lige lave om til en stack compressed. Og vi har altså en compressed hammer. Så er det kommet til at gå meget fint nu hurtigt. Så her kan vi lige få sat alt det her rigtig ned. Og sådan. Og mainminer vi det, og så har vi en hel masse jord. Så må vi lige se, har vi noget string mesh? Så må vi lige lave noget. Jeg har en masse string her. Sådan. Vi kan lige compress noget der. Det var fint. Fordi hvis der vi ser se her i jord, så under sieve. Der kan vi se, så skal vi have. Kan man ikke få. Cactus seed. Er det ikke ud i jord, man får det? Så bliver jeg nødt til at faktisk søge på det. Cactus. Nu ved jeg da, hvordan jeg tænker, hvordan fint skal vi så få fat i det.
Det er sådan lige... Skal vi have noget kaktusgrøn? Det er ud af sand, man får det. Ja, okay. Nå. Så er det lige før, jeg måske kender en anden måde. Det er ved Botania. Botania, ja. Der er sådan noget... Så kan jeg også vise jer den måde. Det er sådan... Også en rimelig god måde at få ting på, hvis den er. Så kan vi lige få set den. Der skal vi have lavet sådan noget Magical Fertilizer. Det her. Ja, Floral Fertilizer hedder det så. To stykker gul og to stykker rød. Kan vi lige smide de gule derind? Kan vi lige gøre sådan der? Så har vi ikke brug for flere af det. Så er det der røde der. Så kan vi lige smide lidt flere på, for det skal lige gå. De er ikke opgraderet, så det tager lige tid. Så kan vi lige tjekke til dem her. Kan vi lige gøre sådan der. Så har vi nok, at de er også 10-10. Så skal vi lige trash den her, den skal vi ikke bruge mere. Det plejer jeg tit at gøre sådan trash de chickens, jeg ikke lige skal bruge, fordi at dem har jeg jo ikke lige noget gavn for. To dem, sådan det vil. Kan lige give lidt noget bone meal, dem har vi. Hører vi så også chickens af, de var dernede. Så. Og så er der, skal vi det her floral fertilizer. Og det placerer vi så herhen, og det giver så vi fik så ikke lige nogen grøn blomst. Så. Det var lidt ærgerligt. Så må vi jo lige, så må vi jo se, har vi fået noget mere. Det gør vi da. Fordi hvis vi laver... For at lave det om, ja, så skal vi bruge en... Jo, det giver det de der petals. Skal man bruge det der, det giver det røde, og det giver det hvide, og det giver lime, og men vi skal så bruge det grønne, så derfor skal vi lige Nå, det ved jeg ikke helt, det tager lidt lang tid, så vi går i gang med at sige noget sand i stedet, det har vi også lidt af. Så skal vi godt nok lige... Ej, i flintmæs, der var lidt større chance. Må vi se. Her gør vi lige sådan her. Ja, der er lidt ugler den her, den der der. Har vi ikke noget flint? Jo, det tror jeg det vi har. Har vi ikke noget? Nu så lige tænker jeg, må vi jo lave det ud af gravel igen. Det gik jo fint nok sidste gang. Den her. Det er sådan lige sådan, hvor jeg... Det er lige lidt træl sådan der. Ja, og... Meshet der, sådan. Der, og... Den der, og så kan vi sige det. Håber vi lige, vi får sådan en character seat. Kan vi lige få lov til at sige det igen? Der er da godt noget lige lidt lidt lag i dag, det ved jeg da ikke lige, hvorfor der er det. Ja. Det var lige lidt, det er trælt, det skal være sådan lidt bucket. Jo. Må vi se, jord, det bliver vist til sand bagefter, tror jeg, hvis der. Så kan vi lige få lidt af det der til sand. Sådan. Kan vi lige få det kompresset. Og nu kan det være, det gider sig.
det gør det. Nu går det lidt bedre. Må se, så har vi allerede to character sheets. Hold. Jeg ved det gud ikke lige, hvad der sker. Det er lidt mærkeligt, synes jeg. Så. Vi har tre stykker. Skal jeg lige placere dem på noget sand. Så lige gør lige crafting table. Ja, så kan vi lige gøre sådan her. Åh, hvad fanden? Ej, det ved jeg da godt nok ikke lige, hvad der sker lige nu. Sådan. Nå, det tager så lige lidt tid. Åh, oh, den kan jeg ikke. Det tager jo lige lidt tid, før det gror op. Nå. Men så tænkte jeg på, at vi måske også skulle lave en bedre mobfarm. Så, og det kan man gøre ved random things. Og der vil jeg, først og fremmest så vil jeg bruge det, der er, hedder. Hvor er det, det er nogle, nå nej, det er ikke random things, det er det rigtige, det er. Puh, jeg roder lidt rundt i det i dag. Det er fra Dark Utilities, og det er de her vector plates. Skal vi også lige bruge slime roll. Men hvis det er, så havde jeg faktisk tænkt, at vi vil lave den ud af jord. Hvor varmen. Fordi at et drop of evil, det er sådan, at mobs de kan spawne over, sådan uanset hvor tæt man er på. Så det er jo super godt. Ej, jeg ved ikke lige, hvad der sker. Der. Ej, nej, nej, nej. Det var det træls, det lige skal hoppe sådan rundt i. Det ved jeg, ikke, ved ikke lige, hvorfor det gør det. Der er ingenting, men kan vi bare lave så. Og lige prøve at se, om den virker. Ja, jeg vil lige fjerne alt det. Det går da fint med at smadre bloksene. Det er bare lige med at placere dem, det synes jeg da godt nok, det er lidt træt. Jeg ved ikke lige, hvad der sker for det. Og der håber det ikke bliver ved sådan. Ellers må vi jo lige se, hvad jeg kan gøre til næste episode. Der vil jeg lige prøve at se, om jeg kan få det væk. Sådan. Og gør vi lige rummet lidt større så. Vi skal faktisk også lige grave taklinger ned, tror jeg. Fordi at det er her, der skal placeres noget jord. Ej, hvorfor? Hvor træls det gør det her. Nå. Så tager vi lige to, fordi så kan tage to her også. Må vi se, kan vi placere jorden? Nej. Det var da lidt mærkeligt. Ja. Vi prøver for alt det her kogt stående ud inden tøjen, som vi nu er fjernet. Og. Nu er den fyldt. Må vi lige. Vi ikke rigtig brug for kogt stående, så må vi bare trash det jo. Sådan. Så er det ikke kogt stående, vi kan placere ved en fejl. Så nu må det godt nok være jord, vi det vil placere.
Så kan den slet ikke placere noget overhovedet. Så ved jeg da ikke lige, hvad det er, der går galt for den. Hvis jeg ikke skal være helt så højt, så vi kan godt lige. Det er bare det her, det er fint. Nå, må vi lige have fjernet det sidste her. Det er lidt sjovt, når det er fint med at smadre dem, men lige placere dem, den kan den da godt nok ikke lide. Det må jeg lige få set på til næste episode i hvert fald. Så. Det er kaldestående givet vildt, ja. Oh. Kan vi da rykke det op? For de her pieces, så dem skal vi heller ikke lige bruge. Så bliver det jo smidt ind i den kompressor ind i den her. Så vi har været masser af års. Og i mellemtiden så har jeg faktisk også haft rykket nogle chunks herovre, så vi har også en hel masse ingots, så det er bare med at komme i gang med arbejde her senere. De her chunks, det er bare lige sådan nogle, jeg lige går og passer en gang imellem. Så. Der. Er det jo så? Nu er det jo den, det ser du da godt nok lidt. Nu kan vi gå ned og lave videre, så. Ja, nu er der så lige spawnet op til, skulle jeg så lige. Lige have en torch med. Det kan være, at vi lige kan hente det hurtigt. En torch. Den følger lidt med. Den stopper vist deroppe. Vi lige fjerne den. Kan vi lige få dræbt den her. Nå, det ikke blev godt. Så. Og vi fik super. Så her kan vi lige få placeret der i over her. Sådan. Super. Og så kan vi lige sætte nogle torches her i starten, indtil vi lige får sat det hele op at køre. Så kan vi også lige nu går det bare galt igen, synes jeg. Måske ikke have lige have rykket jorden et tak ned. Det skal måske lige komme herop. Det gør da ikke noget, der er det der hul dernede. Det er der det er ingen, der ser. Så dækker vi det bare lige til. Sådan. Jeg ved ikke lige, hvorfor jeg vil have det tak ned, der er der ingen grund til overhovedet. Ej, nu går det simpelthen galt igen. Nå, må vi lige smadre det her ned. Ja, sådan. Fordi så vil vi gøre sådan her, fordi det er sgu faktisk hurtigt at lige smadre det her. Med hammeren her, og tager den i alle områder på en gang. Dejligt, at I kan gøre det hurtigt. Så. Der skal vi lige få noget lys her.
Så det var klar. Så nogenlunde varm. Men så fik vi ikke sådan lavet det store, vi fik kom lidt videre, men det var sådan lidt lille sølle episode her. Fordi at der gik en masse ting galt, men så. Men ellers så ses vi ellers bare i næste episode, hvor jeg lige får fikset det her. Men ellers er det bare, det var alt for den her gang, og vi ses.